Det skal begynde det der. Det er med. Så med smil. Hvad så? Nej, jeg har ikke så resten af fedt, det du brugte. Åh ja. I er så søde. Bur, hold nu op. Bur, du er pisseirriterende. Ej, Bur. Bur, du står i trusser lige nu. Trusser? Ja. Det er det. Det er trusser. Hvad fanden? Hvorfor fanden er du på? Hvad så? Jeg tror ikke, du er til filmen, det skal jeg lave. Nederen. Alt bagfra. Jeg kommer hurtigere, når jeg bliver reddet. Nu gør jeg vil komme og blive reddet. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg sidder du er næsten sådan 10. Ja. Og pikken bliver bare slap, altså. Så hvis jeg skal det. Ich habe nicht gemacht. Det er fordi, jeg skal. Ja, jeg tror. Nej, jeg ved. Ja, hvis du ikke kan lide det, så er det nok min grund. Jeg kan godt lide det. Det er bare, jeg kommer langt. Jeg kan godt lide det. Det er bare, jeg kommer langt. Jeg kan godt lide det. Det er bare, jeg kommer langt. Så bare griner for dig selv. Kan du se den der røde knap deroppe, der blinker? Eller den der røde knap? Den røde knap. Ja, nej. Nå, han strækkede du op i gulvstænderne. Tag den lige ned på bordet. Tag den lige ned på bordet. Jamen, ellers skal jeg have mig, og så hvad er der i? Gal en farve. Hvad er der i? Jeg tror, det er kun små, du ved, der har ikke en fiskesvøm bare. Nej, det er stadig. Den har stået i solen hele dagen, mand. Sprite blandet op med pasta. Småklap, det er ikke rent. Lad nu. Ej, det var en skubber. Lukker du den? Så kommer sådan en størrelsesrapport, ikke? Så skal vi have en størrelsesrapport med.